I dagens coachtip skal vi se nærmere på en god opvarmningsøvelse med bold. Det er en øvelse, der både giver mulighed for at træne kortere og længere pasninger, første berøringer og kondition. Vi kalder den for evighedsafleveringer. Så velkommen til coachtips.
Den her og flere øvelser kan du finde helt gratis på fodboldbloggen coachtips.blog, og i beskrivelsen på YouTube under den her video, der finder du et direkte link til siden. Tilbage er der kun at sige tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du har fået god inspiration til at opmuntre dine spillere til at udfordre dig selv. Og husk at abonnere på Coach Tips kanalen, så du ikke går glip af flere gode tips til din træning. Klik på den røde knap lige under den her video. God træning derude på banerne.